Du lytter til Radio Sol. Lyden af en god dag. Goddag og velkommen til Radio Sol. Lyden af en god dag. Og vi står her med et lidt specielt program. Det gør vi. Og nogle lidt specielle gæster, eller meget specielle gæster, vil jeg sige. Det er simpelthen Christina Antorini og Christian Toft, vores skoleleder. Ja. Og hvis der er nogen, der ikke lige ved, hvem Christina Antorini er, så er hun vores undervisningsminister. Ja. Så vi er ret glade for, at du kommer i dag, må man sige. Og jeg glæder mig til at komme her. Ja, men det er jo, så er det jo helt dejligt. Men vi har jo et spørgsmål. Vi er Jonathan, ja, og jeg hedder Gustav. Ja. Men lad os springe ud i spørgsmålene. Ja da. Og nu har du jo været oppe og se vores lokaler ovenpå, og hvad er din umiddelbare reaktion? Hvis jeg var elev her på skolen, så ville jeg da synes, det var fantastisk at have nogle lokaler, som er fleksible, som man kan indrette til, hvad det nu er for noget læring, man er gået i gang med. Og så kan jeg jo godt se, at I er en IT-skole. Det er vi, ja. Og jeg fik jo set nogle af de produktioner, der blev lavet lige fra en krimi, en gyser, til vandets kredsløb. Og det viser jo bare, hvor meget man kan bruge IT til at lære på. Vi er også helt fantastisk glade for de lokaler der. Det er vi. Ja, virkelig. Så jeg brugte dem selv. Det har vi, ja. Det har vi. Og så kom vi på den tanke, hvordan var det egentlig, I kom på, at der skulle være en skolereform? Du lytter til Radio Sol. Lyden af en god dag.